Ja, hej. Vi har Fanta-shot. Vi vil bare lige vise jer, hvad vi har købt i år til noget fyrværkeri. Så har vi heksehyld. Wow. Vi har masser af heksehyld. Og Quaking balls. Og sådan nogle andre heksehyld. Megahyld fra Yutaro-mixet. Og heksehyld. Heksehyld. Og sådan nogle små rundt. Med noget cracking, tror vi. Ja, det er det der Fanta-shot. Okay. Og Så har vi kejlefontæne. Det er en kejlefontæne. Og Fanta-shot. Fanta-shot fra AFC. Og kanonflag. Vi har 5. Vi har lige ude at købe dem. Næsten, altså. Et større Fanta-shot ting, tror jeg. Og vi har noget Aalborg-hyld, som vi skal også prøve. Nogle ground flowers kaldes de, men de kaldes bare crazy. Og flere heksehyld. Ja, flere heksehyld. Og knaldperler. ja, og vi har sådan en her fontæne. Nu ved jeg ikke, om vi så det hele, fordi jeg kiggede med også, fordi det er noget nyt. Men nu går vi over, vi har også købt glødepinde. Og romerlys. Men så kommer vi over til mit. Jeg har købt det der det der hedder familiesortiment med 51 dele. Og lad os tage det op lidt. Vi har købt en fontæne, der hedder, hvad hedder den? Knitre. Så har vi de der klamme raketter. Altså det der, det må... Ekvator er fint. Der er et par stykker af dem. Og vi... Fontæne. Noget knasfontæne. Jeg har brugt noget af det, sådan, så jeg kunne have de store ting. Vi har... Stjerneskud. Og... Nå, det glemte jeg at sove ved mig. Og... Nej, du har det dit med. Ja, vi glemte over at filme det. Og også en ildsøjle med to hyld. Og den her, den glemte vi også at vise over ved Lush, men vi har sådan 2 af de her torpedo. Det her, det er den lille version, og Lush har også et lille version derovre. Det var sådan set det. Nej, og et lille Fanta-shot. Et lille Fanta-shot. Og vi har også nogle store nogle, de her. Vi har 50 ml. De her. Vi har sådan en kæmpe et. Så det skal ud og prøves. Men der kommer til at starte senere. Ja. Så hej. Og husk at like og subscribe, hvis I kunne lide videoen.